Pæn goddag, mit navn er Brian. Du har landet på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen. Jeg vil lige køre min map væk, for det vi skal kigge på i dag, det er sådan set lyd. Det er lyd, dog. Yes, det er lyd mærkeligt, men det er lyd mærkeligt. Det, jeg gerne vil vise dig i dag, det er forskellen på den, jeg har her, som jeg snakker i nu. Og den, der sidder oppe på toppen, som jeg snakker i nu. Og der siger man så ikke så meget andet, men den er jo fin nok, den er god nok. Den er god nok, den er i hvert fald langt bedre end det her. Nu skal du så se, nu trækker jeg op. Og så får du sådan set lyden fra min, det er direkte lyd fra kameraet, det der. Og det lyder bare så sexet. Gør det ikke det? Nej, det gør det ikke. Okay, godt. Tilbage over på min mikrofon her. Så vi ligesom kan få en fornuftig lyd. Jeg prøver lige at sætte den her tilbage ind igen, fordi jeg ved med, det er ikke til at holde ud og høre på det der. Så. Godt. Så har vi nemlig også stereo samtidig, og det gør den anden ikke, den der sidder i huset. Der er en eller anden årsag. Jeg ved ikke lige, hvad det er for noget, men den har nok gået tabt et eller andet sted. Så det er sådan set lyd og forskel på lyd. God lyd, dårlig lyd. Når du står udenfor og ikke har den her på, som jeg har heroppe. Det der, det er en vindhætte. Der er nogen, der mener, at det her også er en vindhætte, men det er et popfilter. Den tager stadigvæk en del af lyden fra vinden, men når du tager sådan en død kat, der ligger henover, så kommer der stort set ikke rigtig vind i, og så kan du altså stå et rimeligt blæsende sted, uden at blive generet der. Sådan der. Så skal vi ud i blæsevejr, og derfor så har vi taget en lille køretur. Vi skal ud og kigge på noget popfilter, vi skal ud og kigge på noget mikrofon og noget død kat. Og nogle andre små ting og sager, som drejer sig om lyd, som jeg egentlig lige har siddet og pointeret inde på kontoret, som jeg tænkte, det ville være ret god idé at lige få helt kontrol over, hvad det egentlig er for noget, vi snakker om her. Så vi skal lige ud, og så kigger vi på vind og blæs og popfilter og død kat og kamerahus og lyd på kamerahuset. Lukker den der, sådan der, og så åbner vi op her. Skal være en mere derinde, sådan. De to skal vi bruge her. Ja. Pænt goddag, eller hej hej, god aften hedder det nok nærmere. Jeg er her, fordi jeg bruger den der vinkel her til at vise jer, hvad der sker her ovenpå. Lige nu der kører vi kameralyd fra det her hus. Og så kører vi over på det hus der. Og så tænker jeg, så prøver vi lige at proppe mikrofonen i. Gør vi sådan der. Og det gør sådan der, yes. Se, så sker der virkelig noget med den vind der, ikke også? Så tager vi et popfilter, så prøver vi lige det. Det er det popfilter. Jeg kan aldrig se popfilteren, ikke? Sådan er super godt. Så kører vi den på. Sådan der. Sådan der, yes. Godt. Det ændrer en lille smule på det. Ingen tvivl om det. Hvad kan vi ellers gøre? Jamen, så kan vi tage en død kat med popfilter, eller popfilter med død kat. Og se, hvad det gør forskel. Så det gør vi lige. Så det er en død kat. Popfilter. På en mikrofon. Gun mic. Hvad gør det af forskel? Det kunne godt være, at jeg skulle vise jer det der også. Men det er simpelthen popfilter og død kat. Det gør lige en ting. Ved lyden, det gør det altså. Og det mindsker enormt meget blæst og vind, så derfor er det en vigtig ting, når du render rundt og prøver at optage med nogle forskellige instrumenter, og ikke have noget død kat, og ikke have noget popfilter, og ikke have noget som helst her ovenpå. Det er altså lidt vigtigt en gang imellem. At få noget god lyd ud af det, eller få så god lyd ud, du kan, i de omstændigheder, du står i. Og jeg ved godt, det er ikke altid lige nemt. Og så forsøger man at dække over, eller gøre et eller andet, eller noget. Bare gør, hvad du kan for ligesom at dække det ordentligt. Ikke? Så brug popfilter eller død katter og popfilter, så er du altså rigtig godt med. Der er ikke så meget andet at sige. Tak fordi du har tid til at kigge på mig og blæs og vind og noget. Tilbage til studiet. Og nøgler. Yes. Derfor har jeg puttet både popfilter og død kat på det her, og sågar også på den her. Vi kan da lige prøve, bare for sjov skyld, at se, hvad der sker, hvis vi gør sådan her. Jeg trækker stikket ud. Pas på ørerne, Brian. Sådan der.
intern mikrofon, den lyder så sådan her. Pænt goddag, mit navn er Brian. Jeg er en dansk brumbasse. Det er for lækker, for lækker, for lækker, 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 lækker. Så har vi vist prøvet det. Vi kører lige ekstern ind igen. Sådan der. Yes. External in. Yes. Very good, very good, Danielson. Så har vi sådan set bare prøvet det. Det var det, jeg vil vise jer med lyd i dag. Skal vi fortælle jer de forskellige ting? Knaphulsmikrofon, der var en ekstern mikrofon, eller en diktafon. Den kan også andre ting og sager, så som optage sprød lyd og så videre og så videre. Rød mikrofon. Og den er jo altså ikke dansk, den her. Den er faktisk rimelig udlandsk-agtigt. Og jeg mener, den kommer ned fra Australien, men jeg er ikke sikker. Jeg kan ikke, der er nogen, der siger, de er tyske. Jeg kan ikke helt finde ud af det. Men jeg ved i hvert fald bare, at det kommer ikke fra Danmark. Også selvom der er det der fine ø. Ja, det fine ø. Og det hedder Rode, når du snakker med mange engelske folk. Det var så vist bare det, der var at sige omkring det. Ja, så er det selvfølgelig kamerahusets egen mikrofon. Den er jo ikke noget prale af for at sige, hvordan den er. Og det samme gælder også, når du står et vindsted, så er det altså ikke særlig fedt at skal høre, for eksempel. Jeg har hørt, at man kan tage sådan en her mikrofon der, og så stikke ind i sin telefon, og så kan du snakke på den måde, hvis du står og filmer dig. Og ellers så kan du få en adapter, der får det til at passe sådan. Bare gør det dig selv den tjeneste, og sørge for, at din lyd den er sprød, i stedet for, at det er sådan noget jøl og pangel lyd. Fordi når du har den der ind over det er bare noget pølse, men det er ikke godt. Det er ikke godt, det er det, jeg vil sige. Jeg vil så også sige tusind tak, fordi du kiggede forbi. Mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse. Og hold den nu flyvende, for nu smutter jeg. Pænt goddag, velkommen til den danske brumbasse, min kanal. Mit navn er Brian. Og du er landet på den danske brumbasse. Det var det, jeg skulle sige. Så vi kører den lige igen. Pænt goddag, mit navn er Brian. Velkommen til den danske brumbasse. Det er min kanal, du er landet på. Det var da utroligt, jeg ikke kan sige det. Den her over, den har en tendens til at... Nej, det gider jeg slet ikke snakke om. En knapnåls... Knappenåls... Hovedmikrofon... Knaphuls... mikrofon. Der var en diktator, det hedder det ikke. Hvad hedder sådan en? Den hedder en diktafon. En diktafon. Jeg elsker, når man bliver modbevist det, man tror, man har ret i. For det sker bare lidt for tit for mig, tænker jeg. Kamerahuset ser ikke ud til at få så voldsomt meget vind igen, som jeg egentlig har regnet med. Det er jo bare typisk, ikke? Og så skal jeg også lige sikre mig autofokus, manuel fokus og stabiliseringen på. Sådan der. Se, så er jeg også i fokus. Hvad? Var det lige smart, eller hvad? Ja, det kan man godt sige. Det kan man sgu egentlig godt sige, det var lidt smart. Det skulle man have tænkt over noget før, det er bare typisk. Så tager vi lige og piller den første af. Den har vi her. Og så tager vi og putter den her. Ja, jeg mangler lidt arme her, kan jeg godt se på det hele. Så skal lige helt der tilbage. Så den der, tænker jeg. Sådan. Nå. Det er der ikke nok noget med. Det er det for i dag. Vi pakker sammen. Vi har fundet noget blæs, og vi har fundet noget vind, og så tager vi det med os. Så må vi acceptere det. Om det så er et nederlag, det ved jeg sgu ikke. Følger du dit nederlag, Brian? Nej, det gør jeg sådan set. Okay, Brian. Og det er godt så, Brian. Foden ned på koblingen, yes. Godt. Vi pakker sammen. Og siger tak for nu. Det var det hele nemme hyggeligt. Tak fordi du gør at kigge forbi. Tilbage til studiet. Det er det. Der var den anden skismiddag ud, mand. Det var ikke så godt. Det var godt, at jeg nåede at se det. Men så savnede den. Jeg ser savnen, ja det er nemlig. Jeg er bare godt til at savne helt vildt, dog. Ja, savne helt vildt, mand. Tilbage til studiet. Det var nok en god idé. Lige at sige tilbage til studiet. Tak fordi du gør at kigge med her.